Nå. Hugin og Munin, hvad laver I der? Hvad? Palle! Er det dig? Palle? Du gik jo ud efter mjød og kom aldrig tilbage. Din stakkel. Jeg sagde jo til dig, at du ikke skulle skyde genvej gennem mosen, ikke? Men vil man høre på det, Palle? Nej, det vil man ikke. Sådan var det altid med dig, Palle.